Velkommen til vores yogastudie på Vesterbro. Det er Vesterbrogade 69, så det er super centralt og nemt at komme til. Vi holder til inde i nummer 2 baggård, inde allerbagerst, og ligger aller øverst oppe på 3. sal, deroppe ved de skrå vinduer. Deroppe der er der virkelig stille med tanke på, at vi ligger så centralt, og at det normalt støjer en del. Her der kommer du ind, og så bor vi hele vejen op på 3. sal. Noget af det vigtigste, når du kommer til yoga, det er, at der er en tryg stemning og en varm atmosfære. Og det er vores aller fornemmeste opgave, ud over selve yogaen. Du kan komme ind mellem et kvarter og 5 minutter før en yogatime. Husk altid at tage skoene af og sætte der, så vi ikke bringer en hel masse snavs ind. Der er 2 omklædningsrum, dameomklædning, herreomklædning. Der er et bad på hver, og der er et toilet på hver, plus toilet lige her for enden af gangen. Vi har 2 sale. Herovre til højre, nede for enden af gangen, der er vores store sal. Det er den sal, der ikke er opvarmet, og det er her, vi har alle de timer, som ikke foregår i vores hotsal. Alt udstyr, det kan du selvfølgelig låne ganske gratis. Der er yogamåtter, blokke, bælter, øjenpuder, hvad du ellers skal bruge. Og bare prøv at komme og være med. Prøv nogle forskellige yogatimer. Vi har så sindssygt mange yogatimer på skemaet, så der er virkelig noget for enhver smag. Så endelig bare sæt dig godt til rette og glæd dig til din yogatime. Når du skal til hot yoga, kommer du ind det samme sted. Så tager du døren til venstre hånd, som så går ind til vores hotsal. Vores hotsal er opvarmet infrarøde varmepaneler, som er guld værd for kroppen. Det er simpelthen så vildt, hvor meget godt det gør. Og vi har en hel masse hold, du kan vælge imellem, så der er virkelig mulighed for at bygge en rigtig god rutine. Husk dog din egen yogamåtte, der er ikke nogen at låne. Velkommen til vores yogastudie på Store Kongensgade. Her er lige en lille infovideo, så du ved, hvad du møder op til. Tryk på yogacenter, og så går du ind. Og du kan parkere din cykel lige over på den anden side ved metroen. Du har kommet ind mellem 5 og 15 minutter før timen starter, og døren den bliver altså låst et par minutter før start, så sørg endelig for at komme i god tid. Her kan du sætte dine sko og hænge dit overtøj osv. Og herinde til venstre, der har vi 2 toiletter og 2 bade. Du kan sagtens låne udstyr, yogamåtter, blokke og hvad der ellers er brug for, det er ganske gratis. Her kommer du ind i vores store dejlige sal, og for den ene ende, der ligger vores omklædningsrum og en masse hylder, hvor du kan have dine mobiler, tasker osv. Vi har ikke mobiler med ind i salen. Det forstyrrer alle. Når du så har dine ting og har fået lagt det hele, så kan du finde et sted i salen, hvor du har lyst til at ligge. Og det er smag og behag, hvor du ligger der. Så ruller du bare måtten ud, sætter dig, og så er du sådan set klar til din yogatime. Det foregår stille og roligt, og alle kan være med, og du kan altid spørge din underviser, hvis du er i tvivl om noget.